Planet. May I have your attention, please? There's a big spender in the building. I repeat, there's a big spender in the house. Det var 91, Chris han var en tyr. Damer no problemo, dem kunne han styre. Big spender, du er tilbage. Nu med 20 år på din dejlige bag. Lyst hår, slikket det tilbage. Han ved nøjagtigt, hvad folk de vil have. Mester pleaser med penge på sin lom. Siemens er kun blevet bedre siden at du kom. Nørreholmvej, det er der han pimper. Med Susie og med Bo på de hvide klinker. Når han bliver 40, når han bliver 60. Chris ruller aldrig rundt med stress. Surfer attitude, laid back style. Bølgerne de bærer ham, han er så wild. Alting er let, når man synger i falset. Det er Chris filosofi, som I godt kan lide. Når han står i den by, nogle gange helt væk. Nu er han 20 år, til steder stadig kæk. Lidt ligesom komma, bare lidt større. Han er et udråbstegn, som ingen vil røre. Gik fra buttet til nuttet. Du er stadigvæk sød. Big love, som er hårdt og hans risengrød. Du arbejder og du owner i den voksen. Fordeler opgaver, man. Du er jo blevet voksen. Alting er let, når man synger falset. Det er Chris' filosofi, som vi godt kan lide. Jeg elsker det kraftigt, det er fandme fedt. Tillykke med fødselsdagen, Chris. Og nyd din ice, bitch.